har fået et lortestykke. Er vi Skal vi bare gøre det? Nej, vent lidt, vi skal lige... Jeg vil ikke prøve at det her... Jeg skal lige tænke det igennem, at jeg tykker, og så synker. Tyk rigtig mange gange rundt i hele munden. Hvad spiser du nu? 3, 2, 1. Ej, det er lækkert. Vi er så den, der ser. Okay. Jeg kommer til at sluge den. Så brænder din mave lige om lidt. Den er sat med stærkt med. Varm og godt. Og det hjælper heller ikke at sluge. Det bliver så meget værre. Det er jo chili-klodsen. Ej. Det er så meget værre nu. Det går lige øret, ikke? Mortens muskler er blevet lammet. Ej, hvor godt. En mere, mand. En mere. Okay, så gør jeg det også. Er den god? Prøv at tænke mig, sådan en kajret med det her. Det er sjovt, man kan mærke sådan helt ligesom lige... Det er sygt, man begynder at svede over en lortefrugt. Tykker begynder at græde. Bare man får meget spil i munden. Det går ikke lige. Ja. Hold nu kæft, mand. Ja, men nu skal vi også se en anden størrelse. Ej, hvor savler. Det er ikke fedt, det her. Det summer fuldstændig sindssygt på min tunge. Ej, jeg får nok. Jeg tager kort i munden. Nej. Den er nu nået på nu uden at ringe. Har jeg fået det med om morgenen? Okay. Ej, det ligner bare min risotto rigtig. Ej, hvor det leder. Og man må ikke bare... Nå, for jeg ved, at man måske ikke gnide sig øjnene, nej. Det er bare rigtig meget at have mælken inde i munden. Det er Ja. I det, man synker, bliver det bare lige så slemt som før. Ej. Nå, men jeg skal Jeg synes virkelig, det er slemt her. i øret. Ja. Ej, jeg vil ikke holde det med nu. Og jeg... Ej, mand, det er lige så, når man synger, det ikke er løgn. Skal ikke gnide dig i øjnene i morgen. Øj. På den måde. Nej. Ikke snak. Ej. Jeg tror kun, man kan tage et smerter gang. Ej, hvor er det ubehageligt. Så kommer det også i maven. Ja, det går virkelig ondt i maven. Det er godt. Mor, køkkenrummet. Det er der. Hvordan er det at spise brød? Det er også fedt. Altså, det brænder, når man puster ud. Når man ånder ud. Brænder det. Ja. Nu er der en sauna. Jeg kan godt mærke noget armerne i maven. Ej, det er ikke så ærligt. God idé, du fik det også.
det første og sidste gang. Short day. Ja, ja. Jeg kan sgu ikke mærke min tunge. Gør du det? Fint, du lige prøvede det. Nej, det er ikke selv en tyk. Er det ikke noget med bananer og hjælper? Jo. Tomater skulle jeg Dør du? Får den. Nej. Lever du? Det var bare forfærdeligt. Jeg kunne mærke sådan, det var egentlig okay, det brændte i munden. Jeg kunne bare mærke, at jeg fik bare mere og mere ondt i maven. Ja, det er det værste, det har jeg også. Faktisk leveren er lidt irriterende.